Hej med dig. Jeg ved godt, at udbudsregler måske lyder lidt tørt og kedeligt ved første øjekast. Men tro mig, det er faktisk ret spændende. Jeg elsker at nørde med, hvordan det offentlige køber ind på en fair måde. Det handler jo om retfærdighed, om at bruge vores fælles penge klogt. Og sådan noget synes jeg er super interessant. Derfor vil jeg gerne dele noget af min viden om grundprincipperne og reglerne i udbud i dag med dig. Og du tænker, okay, hvad pokker er et udbud egentlig? Kort fortalt er et udbud den proces, en offentlig myndighed, f.eks. en kommune eller staten, skal bruge, når de skal købe noget stort eller vigtigt. Myndigheden kan ikke bare pege på en favoritleverandør og sige, værsgo, du får opgaven. Nej, den skal som regel lave en udbud, hvor opgaven bliver annonceret, så forskellige virksomheder har mulighed for at byde ind med deres tilbud. Der er en masse regler for, hvordan det skal foregå, så det hele går rigtigt for sig. Reglerne, der skal sikre, det at det bliver fair, åbent og giver os den bedst mulige løsning for pengene. I den her video vil jeg fokusere på 3 af de vigtigste principper bag udbudsreglerne. Ligebehandlingsprincippet, gennemsigtighedsprincippet og proportionalitetsprincippet. Yep, de lyder måske lidt tungt, men bare rolig. Det er faktisk noget ret lige til, nemlig fair behandling, åbenhed og rimelighed. Lad os tage dem en af gangen og se, hvad det går ud på i praksis. Ligebehandlingsprincippet. Lad os starte med det. Ordet ligebehandling siger næsten sig selv. Det handler om at behandle alle lige. I udbud betyder det, at alle virksomheder, der byder ind på opgaven, skal have samme muligheder. Ingen må få favorisering eller særbehandling. Hvis 5 forskellige firmaer deltager i et udbud, så skal de alle have den samme information, de samme deadlines og blive besømt efter de samme kriterier. Forestil dig, at din kommune vil lave et udbud på at bygge en ny legeplads. De må ikke bare give jobbet til deres venners familie uden videre. Alle interesserede firmaer skal have chancen for at byde, og kommunen skal behandle dem ens. Det vil også betyde at sige, at en bydende virksomhed får lov til noget ekstra, f.eks. ekstra tid til at aflevere tilbud eller ekstra info, så skal de andre have det samme tilbud. Ellers er det ikke fair. Ligebehandlingsprincippet forbyder også diskrimination. F.eks. må man ikke vælge eller vrage nogen på grund af nationalitet. Både lokale og udlandske firmaer skal have muligheden for at vinde, så længe de løser opgaven tilfredsstillende. Kort sagt, det skal være lige konkurrence. Ingen snyd eller skjulte fordele til favoritter. Det giver tillid til, at den bedste vinder, og ikke bare den, der kender nogen indenfor. Gennemsigtighedsprincippet. Det næste vigtige princip. Gennemsigtigheden handler om, at processen skal være åben og gennemskuelig. Alle skal kunne følge med i, hvad der foregår. Myndigheden, der laver udbuddet, skal altså sørge for, at intet er hemmeligt eller tilfældigt. Helt konkret betyder det, at udbuddet skal annonceres offentligt, så alle, der har kunne være interesserede, har mulighed for at opdage det og byde ind. Det betyder også, at myndigheden på forhånd skal forklare præcis, hvad de vil købe, hvordan de vil vælge vinderen. Alle kriterierne for tildelingen af opgaven skal stå klart i udbudsmaterialet fra start. Og meget vigtigt, man skal følge de regler, man har meldt ud. Myndigheden kan ikke pludselig midt i processen finde på nye krav eller ændre, hvordan de vil vælge vinderen. Alt skal ske efter spilleregler, der bliver annonceret fra begyndelsen. Det gør, at virksomheder ved, hvad de går ind til, og hvad de skal til for at vinde. Tænk på det som en mulighed for at deltage i en konkurrence. Du vil gerne kende reglerne og bedømmelseskriterierne på starten foran, ikke? Så hvis deltagerne kender reglerne, og de er ens for alle, så føles det trygt og fair at være med. Det samme gælder i udbud. Gennemsigtigheden gør, at virksomheder tør bruge tid på at lave et godt tilbud, fordi de ved, at konkurrencen foregår åbent og uden skjulte agendaer. Proportionalitetsprincippet. Det tredje princip, vi skal snakke om. Proportionaliteten handler om rimelighed i den forstand, at krav og midler skal stå i forhold til målet. Groft sagt, man må ikke skyde broskue med kanoner. Med andre ord, man skal ikke bruge overdrevne eller unødvendige tunge krav og procedurer, hvis det ikke er nødvendigt. Alt skal være afstemt efter opgavens størrelse og karakter. I praksis betyder proportionalitetsprincippet, at kravene og processen i et udbud skal tilpasse til det, der købes. Hvis en offentlig skal bygge en ny stor bro med milliarder af kroner, så er det fair nok, at der er mange strenge krav, masser af dokumentation og omfattende proces. Det er en stor og kompleks opgave. Hvis kommunen laver et udbud på at købe kuglepinden for 50.000 kroner, så dur det ikke at kræve, at firmaer skal have 100 millioner i omsætning og udfylde en stak papir på 100 sider. Det vil være helt ude af proportioner og vil skræmme mindre udmærkede leverandører væk. Så proportionaliteten kræver, at alt det, man beder de bydende om, er relevant og nødvendigt for opgaven. Ikke mere. Kravene må ikke være strengere end det skal til for at finde den rigtige leverandør og løse opgaven ordentligt. Gør det mere overskueligt for især små og mellemstore virksomheder at være med, og myndigheden
får forhåbentlig flere gode tilbud at vælge mellem, fordi man ikke stiller unødvendige høje barrierer. Vi har nu kigget på 3 grundprincipper: ligebehandlingsprincippet, fair konkurrence, gennemsigtighed, åbenhed og proportionalitet, rimelig krav. Disse principper er faktisk skrevet ind i lovgivningen. I Danmark er det udbudsloven, loven om offentlig udbud, der sikrer, at principperne bliver overholdt. Når det offentlige sender en opgave udbud, skal de følge de her principper, ellers bryder de reglerne. Udbudsloven sammen med EU-udbudsreglerne indeholder også en masse detaljerede krav, f.eks. hvornår man skal lave et udbud. Der findes nogle tærskelværdier, altså beløbsgrænser. Så hvis kontrakten har en værdi over en vis grænse, så skal den sendes til udbud på EU-plan, så virksomheder fra hele EU har mulighed for at byde den. Er beløbet under tærsklen, er proceduren lidt lettere og mindre forventet, men man skal stadig huske konkurrencen og de grundlæggende principper. Ofte vil en offentlig myndighed også ved mindre opgaver indhente flere tilbud eller lave en mini-udbudsrunde, så de er sikre på at få en god pris og overholde orden i reglerne. Alt i alt handler udbudsreglerne om at sikre fair konkurrence, åbenhed om, hvordan vores penge bruges, og fornuftige krav, så både det offentlige og virksomheden kan være tilfredse med processen. Hvis reglerne ikke bliver overholdt, kan det få konsekvenser. En virksomhed kan klage, og så risikerer myndighederne, at udbuddet bliver underkendt, og det skal laves om. Det er altså ret vigtigt, at spillets regler bliver fulgt. Heldigvis giver principperne, vi har talt om, en god rettesnor for, hvordan man gør tingene rigtigt. Så næste gang du hører om et udbud, ved du, hvad det i bund og grund handler om. Fairness, åbenhed og rimelighed. Jeg håber, du har fået et godt overblik over de grundlæggende principper og regler i offentlig udbud. Tusind tak, fordi du så med. Og hvis du synes, det var nyttigt og interessant, så husk endelig at se med her i de andre videoer i den her serie. I de kommende videoer dykker vi nemlig endnu mere ned i udbudsprocessen og spændende aspekter af udbudsreglerne. Jeg glæder mig til at fortsætte rejsen og håber, du vil se med næste gang. Tak for i dag. Vi ses i næste video.